Kan I høre guitaren? Ja! Ja, den er okay. Ja, den er god. Jeg blev bedt om at spille en sang om en vin. Jeg svarede, hvad skal jeg sige? Jeg kan tage på Nyhavn, på Gammelhavn, på Christianshavn. Ja, det rigtige sted, næsten samme navn. Jeg mødte en fyr, vi kalder ham Bas. Han fortalte om en vin og alt det der jazz. Han sagde, lad være med at gå ned på klubklass, fordi der mødte jeg nogle assholes, og de blev smidt ud på deres ass. Hey! Så prøver vi en omkød. Når kussen synger, så synger du med. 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 Jeg er blevet introduceret til en fyr, der hedder Kusse Kjeld. Det siger måske så meget, nej, det siger sgu sig selv. Han er kraftedeme en sær fyr, men også rimelig sej. Hvis jeg havde noget ønske, vil jeg ønske Kusse Kjeld var mig. Kusse, den synger, så synger du med. Når kussen den synger, så synger du med. Ja, når kussen den synger, så synger du med. Når kussen den synger, så synger du med. Kan I følge med, eller hvad? Jeg står her og siger tilfældige ting, men det er fordi en kvinde i baren, hun gør, at jeg bliver